i dag kan få lov til at stå her ved siden af Niels, som er kommet for at lave en smuk skulptur til vores skole. Jeg har haft malet lidt frem og tilbage med Niels igennem de sidste halve års tid, og har faktisk i mange år drømt om, at vi kunne få noget smuk kunst til skolen. Og synes, at da det her træ skulle fældes, så synes jeg, at i stedet for at man bare fælder det, så synes jeg, at vi skulle lave en skulptur. Og som sagt har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til i dag. Og jeg håber virkelig, at mange af jer vil nyde at gå forbi her en gang imellem og kigge på denne smukke skulptur. Og jeg vil nu overlade ordet til Niels, som vil fortælle lidt om hans teknikker og lidt om de tanker, han har haft, hvad det er, der har inspireret ham i forhold til lige præcis den her skulptur. Jeg håber lige, I vil give Niels en kæmpe hånd. Tak skal I have. Jamen, jeg vil jo starte med at sige, at jeg er jo rigtig glad for, at Karin Louise hun fik den idé, fordi jeg har jo stor fornøjelse af at komme her og lave den her skulptur til jer. Og det er rigtigt, at Karin Louise og jeg, vi har mailet lidt frem og tilbage her gennem nogle måneder. Og det har vi blandt andet gjort, fordi jeg skulle jo have fundet ud af, hvad i alverden jeg skulle skære i det her træ. Så jeg har fået sendt nogle billeder af træet, så jeg kunne se, hvordan det så ud. Og jeg har besøgt skolens hjemmeside og for at finde ud af, hvad det her det var for et sted, så jeg kunne prøve at lave noget, der passer til stedet. Når jeg er ude og lave skulptur på den her måde, så forsøger jeg altid at lave noget, som passer til det sted, hvor skulpturen skal stå. Jeg har valgt at lave den her skulptur, som forestiller to hænder, som værner og nørser, kan man sige, en plante, som vokser op. Og den ene gren på planten, den har en blomst, der er sprunget ud. Det er ikke nogen bestemt blomst, det er bare en blomst. Og den anden gren, den har så en knop, som ikke er sprunget ud endnu, men det gør den lige straks. Nej, det gør jeg ikke. Men hvis den springer ud, så ringer du lige efter mig, ikke? Og den måde jeg arbejder på, jamen det er jo næsten udelukkende med motorsav. På den skulptur her, der har jeg kun brugt motorsav. Jeg har stillet 3 af dem frem her. Den der står tættesvimmer, det er den største jeg har. Og den bruger jeg, når jeg starter op og skal have fjernet nogle store klodser træ. Der sidder et dejligt langt sværd på, så jeg kan nå hele vejen tværs igennem. Jeg skærer nogle store klumper af, sådan at det der er mest i vejen, at det hurtigt kommer af. Og når det er gjort, jamen, så skifter jeg til en, der er lidt mindre. Det er så den næste i rækken. Og så grovskærer jeg tingene, sådan at formen langsomt begynder at komme frem. Og når jeg så skal til at lave mindre detaljer, jamen, så tager jeg den mindste af savene, den der står længst væk. Og med den, jamen, der kan jeg så lave sådan nogle detaljer, ligesom jeg har gjort i spætten her, hvor jeg både kan lave øjne, og jeg kan lave fjer på den svinger. Og det er den måde, jeg arbejder på.